Godmorgen. Vi er sgu tilbage i Danmark. God og en dårlig nyhed. God nyhed er, at vi skal træne chest i dag. Dårlig nyhed er, at vi er i Danmark. Så lidt as, men vi er tilbage. Mega grå vejr. Det er lækkert. Grå skyer. Nam, ikke? Så skal vi i gang med en session. Vi har 500 kroner inde, så vi skal bare lave det til 5.000 kroner. Bum, det var noget af en start. Er du sindssyg? Bum, vi klager ikke. 215 på første. We don't klage. Bum, så fik vi lige 450 kroner på fucking sweet, man. Nemt 550 tilbage. Det er det, jeg siger. Der er ikke noget dårligt humør, der ikke kan blive hjulpet eller smidt væk med gambling. Det er bare bedre. Vi er med 0,20. Stor lækker session. First meal of the day, baby. Vi har en fryst pizza og en masse faktisk candy. Og så sidder vi her og ser noget Cinnamon Among Us, fordi det er fucking lækkert. Er du gal, jeg har savnet det, bro. Jeg har ramt fitten med Geo, men elsker det. God damn. My god. Strong boy. Baby, I'm crazy. Er du på vej hjem nu? Så jeg skulle komme hjem. Jeg skal game lidt. Bro, jeg har ikke gamet så lang tid nu. 9 dage. Alright. Don't mind, der lige der faktisk rundt her. Vi har fået mad. Vi har bestilt nogle tops og en bagel. Og så sådan noget sideman. Alright. Vi har bare strøget på. Vi skal ned mødes med Freddy. Så skal vi over til Monkey. Og tjekke ud ind med flyet og sådan noget. Og så i morgen, eller i overmorgen kl. 3 om morgenen, så skal vi så mødes ved 3 om, så skal vi mod lufthavn. Goddamn, jeg har slet ikke fået filmet noget, men vi er done over ved bussene. Jeg har også lige været i hjørnet og købt nogle shorts og en undertrøje, men kan lige vise jer senere hen. Men fik sgu lige filmet, men jeg glemte det fuldstændig. Pro-vlogger herovre, ikke? Vi kommer hjem her i undertrøjen. Bare en plain hvid undertrøje. Og så har jeg købt de her shorts ved hjørnes. Bare nogle helt plain lysegrå shorts. Bare lige så kan jeg have nogen med i lufthavn og på Napa og sådan noget. Bare chill outfit. Så ja. Altså jeg har fuldstændig stocket op. Vi har 3, 6, 9, 12 her. Vi har 6 tilbage her. Så det er 6, 12, 18. Så har vi faktisk 6 her i 24. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal få drukket alt det her, for jeg skal på ferie i de næste 7 dage, så det bliver lidt crazy. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal få det drukket, men alright, vi må ned for at hente lidt vasketøj og gå ned med skraldet. Det er rimelig varmt i dag, det er rigtig, rigtig lækkert. Barn. Vasketøj. Secured. Ja, tak. Jeg har fået meget. Lidt mayo, lidt pickles, 3 pølser og en masse brød. Nam. Bosh. Fucking devoured. Deleted. In my belly. Nu skal mig og Martha i kiosken. Og det bliver godt. Jeg skal ned og se, om jeg kan få noget og æge til min lille mouse. Fordi jeg er en fat ass, der kræver noget chokolade. Vi er ude. Vi skal ned i... Vil du i Circle K, eller skal vi... Hvad styrer du? Vi kan godt tage Circle K. Men der er den der kiosk tættere på, så vi finder ud af det. Nej, vi har været Circle K. Jeg har købt 2 Bounty Bar og en Crime. Det er længe siden, jeg har fået den røde, så den skulle lige smage igen. Vi er tilbage. Jeg ligger i min seng lige nu. Jeg var lige at gå i seng. Klokken den er 00:30. Og jeg er fucking ved at dø. Så jeg tror vi slutter vloggen her. Så godt. Like, subscribe.